til episode af Minecraft.dk. Vi skal bygge stripperklubben, og vi har Nico med i studiet. Ja, hej. Og vi har Nella med i studiet. Goddag. Og Nico har lige slået ind over, der lige skide, kan jeg lugte. Er det ikke anden episode? Jo, det er anden episode der, og vi skal i gang med vores lille crib her, og vi skal lige have gjort det større, fordi det var sgu lidt lille. Du behøver sgu da ikke slette hele muren for helvede. Jo, for den skal være længere. Nej, du kan bare lave sådan ting, der går lige meget. Det kan sgu lige meget. Du skal huske at tage så højt her til. Ja. Og det kører sgu da ski godt indtil vi er, du, drenge. Og taget skal der også smadres, det skal være højere. Så det er nærmest bare en hel renovering af stripperklubben. Nej. Nå, drenge, hvordan er det gået i skole i dag? Skide godt. Vi har fået sushi. Vi har ikke fået lavet... Har I lavet sushi? Ja, i hjemmekundskab, der lavede vi sushi. Gøj! Ja. Hvor klamt. Smager det godt? Kan godt lide sushi? Jeg kan ikke lide sushi. Jamen, jeg gider heller ikke spise det, fordi det er kraftedeme. Det er rå fisk. Ja. Skal vi lave sushi næste gang? Nej, det skal I ikke. Man behøver heller ikke spise det, hvis man ikke Prøv at vil. vente, hvor fuck havde I hjemmekundskab i dag? Det har de bare. Nå ja, okay. Og det tænder, der er musik i. Hvad for noget musik? Der er musik i. Kan du ikke høre det? Du har sgu da heller ikke. Du har ikke headset musik på. er det? Prøv at høre det, hvis du kan høre det. Der er musik i Minecraft. Nå, det er musik. Det kan du bare gå ind og slå fra. Ja, det gider vi ikke. Det er meget hyggeligt. Hey, du slår Fint nok. mig til. Bare lidt. Nå, lad os komme i gang. Jeppe? Det tager lidt tid der. Hvad? Jeg tror lige, jeg har slået mic til i det her. Der er ikke mic på. Nå, men det står der. Der står mic. Jamen, der er jo ikke... Nej. Og man kan høre det. Fuck, jeg ved ikke lige... Hvorfor jeg smadrede det der. Hvorfor smadrede vi egentlig taget? Det skulle godt være højere. Ja. Det var det... Bare lavet 2 højere. Ja. Der skal også være klar plads til stripper. Og der skal være sådan en lille rødt område, hvor de kan stå og strippe. Vi undskylder... Det er GTA, det her. Vi undskylder støjen før, det var fordi Hvis der var noget støj. Ja, fordi vi filmede op i skolen. Så Der var første støj. afsnit var oppe i skolen. Og vi ved ikke om der kommer støj i den her. Det ved vi sgu ikke. Det lægger lidt. Hvor lang tid? Der er 6 minutter endnu. Det når vi nok ikke blive færdige nu. 7 minutter. Jamen, så er det godt, at vi sagtens kan lave flere episoder. Ja. Så det er bare med at subscribe, og så bare Like vores videoer. Så hvis I liker, så lægger vi flere ind. Ja, det ligger sgu bare flere ind. Men jo flere I liker, jo mere gider vi at lægge ind. Ja, så kan det være, at vi lægger sådan 4 ind på en dag, eller 3. En like, og vi lægger en video ind. Nej. Så er der 10, der liker. Det er nederen det der er kommet. Det der, hvor man... Det der inde på Facebook, hvor de sådan siger sådan... Ja. En like, og jeg... Ej, Skal den langt ud? Ja, det skulle det. Shit, man. Ikke så langt. Kun 1? 2. Ej. 2. 3. 3 tager vi. Er den også lige nu? Ja, det er lige meget. Lad os bare strippe. Bare det bliver en stripklub. Det kan sgu da ski godt. Det kan faktisk godt være, at lyden på mikken bliver lidt anderledes nogle gange, fordi det er ikke altid, vi lige bruger det samme headset. Så. Der er ikke mic i det der. Nej, det andet. Nå ja, det er meget bedre. Det er andet, jeg har. Jeg har 2. Det der big. Ja. Det er faktisk til PlayStation. Ja. Nå, let us go in gang. Nick, du spiller bagefter, når han har bygget det der, vel? Gør du ikke? Jo, men jeg skal bygge det færdigt. Eller du, det er din tur. Bagefter? Ja, Er det ikke dig? Nej, jeg har spillet jo hele dagen i går. Selvom det ikke virkede noget af det, men... Er der ikke en fail? Nej. Er det lige langt? Ja. Nej, ja, det er det sgu. Jo, det er. Men fanden kan det ikke være lige langt? Det tror jeg bare ikke, det er. Det kan du godt. Det kan du godt. Nå ja, på den måde. Nå, jeg tænker bare ikke lige sådan. Det er egentlig ikke så langt, men det skal det heller ikke. Ej, det skal ikke være begge, Nikke. Hvor lang tid skal jeg lave? 4 minutter og 22 sekunder, 21 sekunder, 20 sekunder. Altså cirka Jeg slutter af, når 5 den der tid er færdig. 5 Så minutter. slutter jeg af. Fordi så er der gået 9 minutter, og så slutter jeg sådan af. Fordi man kan jo filme i 10. Det er jo gratis version det her. Altså, ikke Minecraft version, Nej. men Bandicam.
Skal vi så over skin, jo? Perry! Perry med næbig, ja. Let us go. Fuck. Lort. Hey, Nika. Wow, fuck. Hvad skal vi lave i dag? Du kan ikke hoppe, jo. Der er Det er en stripperklub. Bare jump. Det var lige epic fail. Nika. Altså ikke lige Vi epic. spiller selvfølgelig ikke med hack her. Det gider vi ikke. Ellers. Ej, vi Skal vi- bruger ikke hack. Ikke, det er også kreativt, så. Ja, det kan ikke. Og ikke fordi vi har aldrig nogensinde prøvet hack, altså. Nej. Ej, hvorfor laver du ikke tag på? Så bliver det Det er højere. at tage nu. Jamen altså sådan. Ej, det skal det ikke være, synes jeg. Det skal være sådan en kæmpe skill op på. Ja, strip club. Ja. Strip. Strip. Skal du bare støtte ud ved døren? Hey, Shakira. Og Ej, lige, jeg gør lige ligesom Nico nu. Ja. og lige i øjeblikket, der kan I ikke spille på serveren. Fordi vi har ikke... Der er en, der hedder Ulrik, der lige... Det er ikke en server, der. Nå. Det kan vi godt gøre en til, jo. Ja. Nej. Nej, det kan vi ikke. Det koster jo penge og sådan noget. Nej, vi kan jo bare lave den der fucking gratis server. Det er jo Hamachi. Nej, det er ikke Hamachi. Jo, det er den, eller du kan, Ikke man kan Hamachi. ikke lave den. Jo, du kan også selv spørge Ulrik, han kan... Jeg Den kender så bare ikke til det. Du kan bare gå ind på Google og søge på det. Det kan man ikke, Neller. Det koster jo 10 kroner. Nej, jeg ved sgu ikke. Okay, hvis det koster 10, så åbner vi den. Nej, altså om et eller andet. Ja, det koster... Så, Det koster hvis du køber en server, så koster det 10 kroner om ugen. Godt! Ja. Det bliver sgu hurtigt dyrt. Det er 40 kroner om måneden. Så for satan. Ej, det gider jeg sgu ikke. Så jeg skulle hellere bare spille Hamachi server. Det er sgu billigere. Men må det fordi vi var... Men vi kan da godt lave det om til Hamachi server. Ja, det tror jeg godt, men det ved jeg sgu ikke, om man kan. Jo. Og det må man jo Vi ikke. kan kraftigt med tisse. Så det ikke lige sove. Jeg skal Nej, også bare lige sidde. Nå nej. dør i. Ja, men ellers så bare... Så, jeg tænkte lige på day. Men bare skrive F. Ej, jeg ved godt, må jeg lige høre noget. Nå, bare globestone. Skal du bruge globestone? Åh, den Så skal skal der er lys i. Så har vi Det er dem, det som bedste dør. lys. Sådan rigtig sexy. Ja, Ej, så er der 2. men det er jo lige meget. Så skal man åbne 2 for at komme ind. Ja, Ej, det gør man jo ikke. Nej, det behøver man ikke. man åbner jo bare den ene. Ja. Woo! Lad os Så sætte flot, lige en globestone. Den sætter vi uden foran. Gør vi ikke? Nej, det skal jo indenfor. Vi kan, jo, vi kan hænge sådan nogle lamper ud. Jamen, vi skal jo... Ja. Nå, men jeg tror bare, at vi skulle have lys derinde. Så Jamen, jeg jeg lige bare sidde globestone lige nede i hjørnerne. Jamen, jeg ved godt. Nå. Så skal man lave den op. Nå, Lygtepæl. Lygtepæl. Skal der komme hver en? Skal der ikke? Ej, det skal være lidt højere op, synes jeg. 2, det er fandme ikke ret meget. Det er 3. sæt den ovenpå. Ej, det ser dumt ud. Det ser noget dumt ud. Jeg tror ikke engang. Kan man overhovedet? Jo. Jo, det kan man. Man skal bare være real deal. Ej, det ser sgu ikke dumt ud. Skal, jeg synes, at det er fint nok. Det ser altså fedt Skal der være en herovre? Skal det bare være her? på Ja. vejen. Gør det ikke lige meget? Fortoget. Gør nogen til en fortog? Ja. Man skulle nødt til at gå ud på vejen. Ja. Eller? Det kan være, at der er tykkere jo. Ej, jeg kan slet ikke finde ud af Nej, det gør vi. Jo. Så der er jo en linje til det, sådan set. Nej. Lad os gå det er ned jo der, hvor- in the strip club. Skal Jamen, vi så bare sætter lige en bruge... glowstone inde i stripklubben. Skal de ikke bare være herude? Jo, oppe i hjørnet. Så Nå, får jeg sagen, vi der skal røg sige sammen. farvel nu. Nej, I kunne lige vente lidt. Bare lige Jeg- sætte jeg har glowstone alligevel oppe i lige hjørnet. sekunderne Oppe i tilbage. hjørnet. Nå, Du skal op i hjørnet. Ej, bare vent med sletten. Nu kan du ikke se. Men du kan godt Ja, se godt. den. Spine herovre også. Nej, bare 4. En i hver. Okay, vi skal snart sige farvel jo. Vi bliver da snart færdige. Nu ser vi bare på det. Vi ses, og ha' det godt, hva'? Vi ses på et andet tidspunkt. Vi ses. Sig farvel, drenge. Farvel. Hej.